Jeg underviser i bars. Bars er 32 energipunkter på dit hoved, som går ind og aktiveres og ophæver de begrænsninger, blokeringer og forhindringer, du har på 32 givne områder. Penge, kreativitet, kontrol, krop, seksualitet, den måde at skabe relationer på, glæde og sorg og andre punkter, som er meget vigtige. Det er begrænsninger, som ikke kun ligger som tanker, men også som følelser, eller som fysiske årsager, fysiske bindinger rundt omkring i din krop. Så selvom jeg blot berører et punkt på dit hoved, kan det godt virke med en smerte eller en befrielse i din ankel eller i dit knæ. Det er en fantastisk behandlingsform, som du også kan blive behandler af. Det tager en dag at blive behandler. Du får certifikater, uddannelsesmanualer. En fantastisk spændende og givende dag. Så har du tænkt dig at tilføje bars til dit repertoire, så er du hjertelig velkommen. Også til at få en behandling, inden du beslutter dig for, det er den vej, du vil gå.